Hej, hej, mit navn er Brian, og du er på den danske Brunbergs, min kanal. Velkommen til, og velkommen til de nye abonnenter her på min kanal. Velkommen til El Familia. Og det er så på dansk, velkommen til familien. <laughs> ja, jeg går lidt op i, at, at vi, vi, vi trækker rigtig meget dansk, øh, dansk ud af det danske sprog, og putter rigtig mange engelske ord ind, fordi det er bare til at tale hip, hop og cool og sådan noget. Og nu har jeg en gammel øh, Yes. Så, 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 er det jo så sådan, at det er bare træls. Jeg skal være her for at belære dig. Så har en mostak. Så det lader jeg lige være med. Og så er jeg ikke helt lige være. Jeg kan ikke lade være. Jeg kan, jeg kan ikke lade være. Uanset hvad. Velkommen til de nye abonnenter. Mit navn er Brian, og i dag der kigger vi på Kevin Pedersen, så havde jeg en snak med. Og han snakker, og vi, vi, vi har været på den før, hvor, hvor, han, hvor, jeg, hvor jeg tilbyder min hjælp til ham om at lave en musikvideo til ham. Han vil gerne have lavet en introvideo. Han vil gerne have lavet en introvideo, og han vil gerne have lavet en outrovideo. Nej, det er ikke det, jeg siger. Han vil gerne have lavet en introvideo, og så vil han også gerne have lavet en musikvideo. Og introvideoen kunne jo være 19 og pjat her, så det, det, er ikke så godt. Det blev så mere... Det bliver så mere noget med, at vi tager og så siger, vi kigger på en sang i stedet for. Og så siger han så, jamen, øh, har du nogle locations øh, oppe ved dig? Har du nogle steder, hvor vi kan optage? Så siger jeg, det, det vil jeg ikke. Det, øh, det tænker jeg ikke lige, lige så meget over, men ja. så får lige nogle dage. Grubler lidt. Kommer frem til det her sted, eller til de her, kommer frem til de her steder. Og de her steder her, det er faktisk meget, meget, vi er ude Og det er det, det her, det går ud på. Vi starter simpelthen i den grønne skov. Mm -hmm. Og lige under mig her. Der kører jeg to billeder. Hvorfor gør jeg det? Det gør jeg, fordi den ene det er GoPro, og den anden det er Canon kamera. Og dem kører vi herned. Den her med dem. Lige under mig. Vi starter ud i skoven. Og der er et vandløb, en bæk en bro og noget. Der er lidt forskelligt. Så spørgsmålet er, hvornår på året man skal optage, for at det er spændende og interessant ud i skoven. Øh, det er jo op til sangeren selv. Og Kevin han vil gerne lave rap. Så vi kigger lige videre. Der er nemlig også en tunnel, og den tunnel, det, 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 der er noget lys dernede, og der er ikke noget i min by, der er vi åbenbart meget ren. Jeg var faktisk også lidt ikke skuffet, vil jeg ikke sige. Jeg var måske lidt mere, what? Har de unge ikke været i gang med at hygge sig med spraydåser, eller noget som helst graffiti, eller noget som helst overhovedet? Nej, den væg, de væg, de er hvide. Der er lys dernede til om aftenen, man kan tage sort sække med, og så kan man selv lave sit eget lys og noget gaffetab. Så kan man komme langt, ikke? Imellem skoven og imellem den her bro her, eller den her, der er faktisk en skole, hvor jeg også tror, man nok godt kunne... Måske... Den, den gik jeg ikke lige ind og kiggede på og filmede og sådan noget. Så, så der, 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 tænker jeg lidt, at det, kunne måske tage, når vi er herovre. Eller at du er herovre, eller hvis så frem og så felt. Det ved jeg ikke noget. Godt. Vi kommer ud til det her støberi herude. Det er nedlagt lidt, tænker jeg. Og der er måske nogle muligheder her også, hvor man ligesom tænker, det kan man godt bruge til noget. Det er jo et spørgsmål om vinkel og et spørgsmål om, øh, om farve. Jeg ved det ikke. Fantasien sætter grænser. Så vær kreativ, så kan man måske bruge det til noget. Jeg ved det ikke. Øh, det, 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 det er nedlagt. Yay. Yeah. Det er sådan set det, det. Så herovre ved siden af. Faktisk lige ved siden af. Der har vi en, en, en... nej, det er ikke helt lige ved siden af. Der ligger en bygning mellem dem. Det er rigtig rart. Ja. Der har vi en, en off-road bane. Der kan man også lige komme hen. Der er ingen hop. Hvilket jeg troede, der var. Men der er nogle jorddynger derovre, som måske kan bruges til noget. Jeg ved det ikke. Og jeg tog så simpelthen vandringen rundt på den her bane, for ligesom at, at, at give en indikation af, hvad det er for noget. Den er groet til, den er dækket til, og det er det, så det, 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 det. Jeg tænker, hvis man har fantasi, kan det bruges til et eller andet. Jeg ved det ikke. Det kunne også være fedt, hvis man øh, havde nogle venner, der havde nogle, nogle øh, offroad-maskiner, der kunne ligge og ralle rundt, mens man stod op på en eller anden jordvold, øh, og så havde dem der til at køre i baggrunden. I don't know. Fantasien sætter grænser, ikke? Øh, og det sidste, vi slutter af med, det som er simpelthen her et gammelt nedlagt landbrug. Det her gamle nedlagt landbrugshus her, det er meget besøgt af de unge, ser det ud til, fordi ruderne, lige røgner sig en ordentlig tur. Smager. Og jamen, igen, hvis man har fantasien med sig, så kan man måske lave noget med noget farvespil, noget mørkt, noget lys, noget sæt, noget op, noget ned, noget... Jeg ved det ikke. Hæng ud af vinduet, kig gennem vinduet, kig gennem smadret glas. Altså, igen, det er, jo, det er jo. Det er jo. El fantasia, el grandios, el placere, lige foran dig. Gratis. Så det er jo et valg. Jeg tænker så, at vi også lige skal en tur over i laden og udenfor for se, hvad der ellers er. Fordi jeg tog hele turen rundt på den her gård her. Og det skal man jo. Kan jeg kan ikke bare vise jer lidt af det. Og så er der elhegn rundt om, så der går også mugekører og sådan noget. Det kunne måske også være meget sjovt, når vi så kom hen omkring sommer, og de så var ude og gå, og man så kunne lave en video derovre. Jeg, jeg, ved, det, jeg ved det ikke. Så står der sådan en cool baggrund. Mø! <laughs> jeg finder det selv meget sjovt. Tysk mig. Godt. Jamen, det var sådan set det. Det var Kevin Pedersen, der havde spurgt mig på Discord, om vi havde. Øh... Faktisk startede det ud på en livestream. Galaxy. Lidt for live mig og Thomas, vi sidder og snakker med Kevin Pedersen, og Kevin Pedersen, han siger så, at han skal til at lave en musikvideo. Og så siger jeg, nu, nu så jeg så din musikvideo for sidste gang, og hvis du har brug for noget udstyr, eller brug for noget hjælp, eller et eller andet, så må du endelig se til. Og så viste jeg ham, hvad jeg havde i udstyr, og sådan noget, og så sagde han, åh, oh, det kunne faktisk være rigtig fedt. Så, øh, så siger jeg, at du har ikke glemt mig vel, fordi vi sad og snakkede sammen på Discord på en dag, øh, et stykke tid efter så. Og så siger han, nej, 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 for dagen, jeg har da ikke glemt dig. Øh, jeg har dig i tankerne, og så siger jeg, nej, okay, det er bare, øh, altså, det er til din egen fordel i sidste ende. Og så siger han, jamen det er, det er egentlig fint nok, det er fint nok, jamen, jeg, jeg har dig i hovedet. Og så, så, så øh, lavede vi så en aftale om en dato og sådan noget der. Jeg tror, det var hen i marts. Maj, marts, marts marts, maj. der omkring tror jeg nok. Og der blev vi så enige om, at vi skal kigge på nogle locations til det formål. Fordi han vil gerne have lavet en sang, og han vil også gerne have lavet en musik, øh, eller en, en, en intro. En ny introvideo Så der var det her så sådan lige muligheden. Det var lige muligheden, det her. Yes. Jamen, så har jeg egentlig ikke mere til jer. Det, det, var det for i dag. Det var, øh... tak til de nye. Velkommen til endnu en gang. Og jeg beklager de otte lange afsnit, det har været at trække igennem her. Øh... men jeg har lige haft nogle ting, jeg skulle se til. Og der har min far og min video og VHS-bånd været i. Og DVD'er har været i. Og min veninde, hun er veninde, hun havde lige nogle, nogle videoer og nogle ting, og sagde, hun også skulle have, have, kigget på, så der var også lige lidt, der jeg skulle have lavet. Og så har jeg forsøgt at, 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 at lave noget, nytårsvideo og noget, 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 noget julevideo, og det kommer først sent ud, fordi min søster, hun skulle også lige have julegave fra de gamle lande. For, fordi der var ens. De sådan, den, den bitte knup der, ikke også? Det er pinsvin. Den er helt vildt nuttet, og den er på en, en kommende video, lige rundt om hjørnet. -agtigt. Yes, godt, super, jeg vil, nu Jeg vil ikke opholde jer længere. Så tak fordi I kiggede ind, mit navn er Brian, hold den flyvende.